Liebhaveri i fantastiske omgivelser med egen sø i baghaven. Kjærmark på Tvedvej 76 udbydes nu til salg. Her er en helt unik mulighed for at erhverve en perle. Et kvalitetshus fra A til Z. Denne landbrugsejendom er beliggende på 27.028 kvadratmeter store grund. Heraf vej 565 kvadratmeter. Der er mulighed for at ophæve bopælspligten via frasalg af noget af jorden. Ejendommen er et kapitel for sig. Opført i 2006 i røde sten med sorte IBF betontagsten, hvide danetrævinduer og opvarmet via pillefyr. Med et boligareal på 215 kvadratmeter, fordelt med 133 kvadratmeter i stueplanet og 82 kvadratmeter på første salen, er huset indrettet med rummelig hall med opgang til første sal og flot klinkegulv med gulvvarme, der i øvrigt går igen i køkken, stue, bryggers og i de 2 badeværelser. I stueplanet er der endvidere et flot badeværelse med lyse kvikelementer og flot kirsebærbordplade samt bruseniche i glasbyggesten. Flot lys stue med hvide gipslofter og stuk, med hyggelig brændeovn, sofaafdeling og spiseplads i kanappen, hvor der også er udgang til den store flisebelagte terrasse samt den smukke have. Denne er et kapitel for sig. I åben forbindelse til stuen er det store kvikkøkken med samme flotte elementer som i badeværelset. Stilen og den røde tråd går igennem i hele huset. Her er masser af skabsplads og spiseplads med barstole. Fra køkkenet er der adgang til bryggersid med bordarrangement med vask og med plads til vaskemaskine og tørretumbler samt med udgang til gårdspladsen. Første salen er indrettet med stor repo med udgang til balkongen, hvorfra der er flot kig ud over markerne. Endvidere er der badeværelse, 2 værelser samt stort soveværelse med skabsvæg med skydelåger, hvor der bag 2 af lågerne gemmer sig et walk-in-skab. Tilhørende 120 kvadratmeter bygning med fyrrum, gildesal, hobbyrum og garage. Gildesalen er desuden gjort klar til 2 hestebokse, hvis dette skulle blive aktuelt, så dette rum har mange anvendelsesmuligheder. Endvidere er der muret maskinhus, opført i samme materialer som de øvrige bygninger. Kontakt EDC for yderligere information.